Jeg sidder her sammen med Stig Seberg fra Evolvia, og du er både iværksætter, men du hjælper også andre iværksættere. Ja. Hvad er det, du hjælper dem med? Hver gang jeg møder et menneske, som man kalder iværksætter, hvad søren er nu det for noget? Ja, altså det, der er kendetegnet ved mange iværksættere, det er, at de brænder så meget for deres idé. Det er jo i hvert fald nystartede iværksættere kan brænde så meget for det, så det er jo nærmest af deres liv og hele deres hverdag, deres uge, deres måned kan gå med at fokusere på den her drøm. Og hvordan får man den her til at blomstre? Så når jeg møder en iværksætter, der nu siger jeg, brænder rigtig meget for sin idé, så er det jo forfærdeligt vigtigt. Du kan stå over for en investor, og hvis jeg skulle på en eller anden måde sælge min idé til dig, fordi jeg skal bruge nogle flere penge og bygge min virksomhed op, jamen så skal jeg jo have overskud, jeg skal jo have energi. Så hele det her med, at jeg brænder for tingene, det er forfærdeligt vigtigt. Jeg har bare oplevet igennem de sidste 10 år som selvstændig, at møde mennesker, som brænder så meget for det, så de på en eller anden måde ikke får husket alt det andet, der også er i livet. Så jeg prøver sådan med min mission at komme ud med budskabet om, og det lykkes jo også af til, at kære menneske, brænd rigtig meget for det, du nu gør, men øv dig også på at ikke brænde ud. Og hvordan gør man så det? Ja, er det sådan, at du hjælper folk med at passe på deres egen tid, eller balancere ja, på en eller anden altså, måde? Ja, altså du kan sige, der er mange, de jagter det her flow, at være i overskud og være energifyldt. Problemet med at være meget i flow, altså være det, du kan og skal og vil og gør, og du rent faktisk gør det rigtig meget. Problemet ved det er, at det tror jeg, der er nogen iværksætter, der vil kunne ikke genkende til, det er, at du kan sidde i døgndrift med noget, du brænder for, så du måske glemmer, ja, nu ved jeg ikke, hvorfor vi ikke har fået vand på bordet her, men man kan glemme at drikke vand. Man kan glemme at overveje, om jeg skal drikke kaffe, eller fylde mig med sukker eller cola, eller jeg måske skulle gøre noget andet, fordi du brænder så meget for det her. Så helt fysiologisk set, så kunne man tale om, at hvis du brænder meget, kære menneske, for din virksomhed, så overvej lige at huske at fylde dig på med energi til din krop. Ja, så det er så sådan, at man arbejder for meget faktisk, ja, og du hjælper ja. Med at guide folk, hvor at man så passer på sig selv, tager nogle pauser, ja. Sætter sig lige ned i 10 minutter, eller ja. Lige går ud og dufter til blomsterne. Det lyder lidt mærkeligt, men det er fuldstændig det handler om. Ja. Og jo mere du gør noget af det andet, jo mere kan du rent faktisk brænde igennem og have, lad os sige, overskud til det næste spørgsmål. Forestil dig, at du kommer ind til en investor, og du har sat det hele i scene, men hvis du har været vågen hele natten, eller de sidste 3 nætter, så lad os nu sige, at personen har et spørgsmål til dig. Hvordan søren skal du så kunne svare i nuet, altså med det, der foregår lige nu og her, hvis du er helt energitom? Så det her, det handler ikke kun om at dufte til en blomst, så kan man sige, det kan jeg da bare. Jeg kan da bare have blomster, mens jeg arbejder på tastaturet. Mm-hmm. Det handler om at gøre noget andet, så jeg finder ud af, okay, livet består af mange ting. Mm-hmm. Og det er min oplevelse, at hvis jeg gør noget af det andet, og det giver mig energi, jamen så bliver jeg en bedre iværksætter. Jeg får bedre taget vare på mine medarbejdere, som måske en dag skal være i min virksomhed. Og måske får jeg en innovativ tanke, netop fordi jeg har overskud. Så det handler ikke kun om det fysiske, det handler også om at huske din kæreste eller din kone, eller lige evne at være nærværende overfor, hvis du har børn. Ja, så det er altså venner. Husk at være nærværende, altså ja. Sammen med de mennesker, du har rundt omkring. Ja, ja. For at du bedre kan passe på, at du gerne vil have din idé ud i livet, ja. Men du skal også passe på nummer et, som er ja. Dig. Ja. Nærværende sammen med det, som er tæt hos dig. Helt sikkert. Hvis du ikke tager vare på dig selv, hvordan søren skulle du så kunne tage vare på alt det andet? Så jeg har lavet en godnathistorie for voksne, der handler om et menneske, der hedder GK, den gode kontormand. Han er så god til at tage vare på alle andre og hjælpe. Og verden handler jo om, at vi skal hjælpe og bidrage. Problemet er bare, at hvis vi kun får energi af at hjælpe andre, hvad så med vores egen energi? Vi hjælper på en anden måde, hvis vi får tanket os selv op, og så kan vi gå ud og hjælpe og gøre det, der er vigtigt. GK, han er så god til at hjælpe andre, og er ude alle mulige tidspunkter af døgnet. Selv juleaften begynder han at sidde og regne nogle ting ud for nogen, der lige har brug for hans hjælp. Så konen, hun gider ikke være sammen med ham.
Og hans børn, de kan ikke rigtig finde ud af, hvad han egentlig er for en som far. Og en dag får han besøg af en engel, og så kommer han tilbage igen og lærer nogle tricks. Og et af tricksene, det er, kære menneske, at tage vare på dig selv. Så jeg har taget sådan en fil med, bare for at beskrive, hvad nærvær er. Det er en fil, som min far lavede, dengang han var værktøjsmager. Han døde i 97, men jeg føler stadig, at han lever. Han var rigtig god til at være til stede. Mm-hmm. Og det er så et af mine symboler på, hvad nærvær egentlig er. Han har selv lavet med sådan nogle hakker, han har skåret i. Han hedder Frede Sørensen. Problemet ved hverdagens helte, om du vil, det er, når jeg kommer hjem fra arbejde, hvornår har jeg egentlig fri? Altså, både som iværksætter eller et menneske, der brænder for noget. Min far, han kom hjem cirka klokken 3, og så havde han fri. Ja, han gik hjem fra arbejde. Så kunne han lave cykel, og han kunne gøre alle mulige ting. Og han på en eller anden måde var der, når jeg havde brug for hjælp. Men det ser vi jo ikke så meget i dag. Man har ikke fri, når man tager hjem fra arbejde, selvom man også er medarbejder. Det. Altså, det er ikke bare, når man er iværksætter. Nej. Så man får ikke den her pause, eller man kan ikke delegere sin tid til at passe på sig selv. Nej. Men det skulle være vigtigt. Jeg kalder det langtidsholdbare medarbejdere. Og du kan jo godt, gudskelov, ser vi det i mange større virksomheder, en kultur, der breder sig med, at det er okay ikke at svare om søndagen, eller hvad det nu er, man aftaler kulturelt set. Men det starter mere og mere med en selv. Og som iværksætter, så kan man sige, jamen jeg kan jo gå hjem. Jeg kan, altså mig selv med min virksomhed, jeg kan jo arbejde alle mulige steder, når jeg sidder og laver en historie, eller hvad jeg nu gør. Så hvornår har jeg egentlig fri? Hvis jeg ikke er klar over, at jeg er online, og måske har brug for at være off og gøre det, det er jo så det næste. Så ved jeg ikke rigtigt, om jeg holder resten af livet. Nu har jeg været selvstændig i 10 år, og jeg er da blevet 51. Jeg regner med at leve lidt endnu, men jeg ved det ikke. Det kan man jo aldrig vide. Det jeg ved, det er, at hvis jeg ikke evner at tage vare på mig selv, og bare være nærværende, så er der rigtig mange ting, der står på spil. Det er jeg bare ikke klar over, fordi jeg er jo ved at skabe min livsdrøm. Så. Men har du et godt råd, hurtigt råd til, at hvordan man gør det, som man kan starte på i dag? Det allerførste og allervigtigste råd, det er at bare simpelthen starte med at trække vejret. Fornem, om du er helt oppe med luften, og nærmest ikke får luft ned i maven. Så det første, jeg vil gøre, det er egentlig bare at sætte mig, og så tage en dybere indånding, og så få luften helt ned i maven. Og hvis jeg ikke kan det, så er der noget, jeg måske skal arbejde med. Det allervigtigste, det er at få trukket vejret. Derefter så finder jeg ud af, og det kan jeg jo mærke nu, jeg kunne godt have brugt et glas vand. Ja. Ikke? Og havde du stillet kaffe, kan det også godt være, at jeg havde taget det tip. Og jo mere jeg er nærværende omkring bare mine fysiske behov, jo mere kan jeg måske overveje, at jeg lige skal bruge de her 5-10 minutters pause. Ja. Så tre ting, hvis jeg skulle sige det, det er, øv dig på at tage vare på lige dig selv med din vejrtrækning, og det, du har brug for lige nu og her, i din egen tid, kan man sige, tage vare på dig selv. Ja. Måske lige undersøge, om der er en ven eller to, som du skal mødes med. Iværksættere kan jo mødes på alle mulige tidspunkter, og nogle af dem har i hvert fald fortalt mig, at de har frihed til at vælge, hvornår de vil arbejde, hvornår de vil holde fri. Kunsten er at tage fri også. Det er punkt 2. Og punkt 3? Punkt 3, det er, hvis du har nogen, du elsker rigtig meget, om det er børn eller noget i din familie, eller nogle venner, du holder rigtig meget af, så brug lidt tid på dem også. Så siger jeg tak til det, og vi slutter den af på en dyb vejrtrækning.